Dette er historien om en præst og hans unge disciple. Gud sender ikke engle. Han bruger mennesker. Historien om en kirke i Silkeborg, hvor noget gik helt galt. Han har manipuleret med os. Der er sektlignende forhold. Han sagde, hvis du ikke gør det, vi tænder ild til dig. En historie om sex, Gud og anklager om overgreb. Du er derinde. Han fik mig til at æde mit eget sæd. Fortalt af de folk, der troede på ham igennem 10 år. Så enten så er det os alle sammen, som lyver, eller så er der noget pillerøden i ham. Vi afslører, hvordan myndighederne blev advaret om overgreb. Allerede for 6 år siden. Vi har håndteret den her sag fuldstændig, som jeg synes, den skal håndteres. Og vi opsporer præsten. He fooled everybody. That's his car right there. Der ikke vil tale med os. This man needs to be confronted. Og undersøger i 2 programmer, hvad der skete i Guds navn. Han er en Guds mand, og en Guds mand adlyder han. Første gang, jeg egentlig hører om det her, det var nogen, som jeg gik i skole med. Og de betragtede egentlig den der, hvad skal man sige, Pinsekirke som en klub. Som 14-årig opdager Anders, at der er åbnet et nyt sted for unge i Silkeborg. Jeg var måske en knejt med noget krudt i røven, og jeg hele tiden følte, at der skulle ske noget. Og det gjorde der her, og det gjorde der på en god måde. Det var meget sådan noget læskedrik med alle mulige forskellige farver i, og ditten og datten. Og det, jeg synes, der var fedt ved at komme her, det var, at man følte sig altid velkommen. Den nye ungdomsklub kalder sig for Klub Noise, og er en del af en lokal pinsekirke ved navn Byens Kirke. Bag konceptet står en ny, ung præst, der hurtigt bliver populær. Jeg synes, han er frisk og energisk og lige til. Rigtig, rigtig god til at, ligesom at få folk med. Han har noget nærvær omkring sig. Altså, jeg synes, han var super cool. Husk, du kan komme til Gud med alle dine problemer, alle dine bekymringer. Den unge præst er selv vokset op som søn af en frikirkepræst og har arbejdet som teenage-konsulent i pinsebevægelsen. Med Klub Noise får han for første gang mulighed for at vise de unge, at en kirke kan være anderledes. Og så taler præsten i øjenhøjde med de unge. Lotte er 13 år, da hun møder ham for første gang. Han er meget, meget kærlig og udadvendt. Altså kommer og giver en krammer og siger hej og smiler til mig. Præsten er især god til at skabe kontakt til skrøbelige unge. Jeg var et barn, der havde det enormt svært. Og han ramte mig bare lige der, hvor den omsorg og kærlighed, som han gav, var det, jeg havde brug for lige der. Og han gav mig ligesom det. Han virker sådan, lad mig passe på dig. Jeg har måske ikke altid haft det skide nemt, altså sådan de forgangne år. Hverken i skolen eller sådan blandt kammerater. Men lige pludselig så var der egentlig nogle mennesker, som ville gøre noget for mig. Og det følte jeg egentlig, at han ville. Præsten er så populær, at han også tiltrækker unge, der slet ikke tror på Gud. Jeg er ikke troende som person overhovedet. Jeg manglede bare noget sammenhold, fordi da man gik meget alene og var meget ensom, så kan jeg tænke mig, at det kunne da være spændende at prøve noget sammenhold og være sammen med andre mennesker og komme lidt ud, i stedet for bare at sidde og lukke sig selv ind på et værelse. I kirkelige miljøer spredes rygtet om den succesfulde ungdomspræst.
Christina Grarup bliver tiltrukket af succesen og får hurtigt en rolle som hjælpepræst i kirken. Vi har fat i noget. Vi har fundet en nøgle til, hvordan man kan få teenagearbejdet til at vokse. Hvordan man kan få folk ind i kirken. Det er sådan en yes, vi gør det, vi kan det. Det er en god stemning. Det, der gjorde det fedt at være, altså være der, det var jo stemningen, altså musikken. Det var almindelige sådan nogle, hvad skal man kalde dem, gudstjenestesange, men bare på en federe måde, altså sådan i nutid. Hvor der er lidt mere energi i stedet for, at man bare står i en folkekirke og synger og halleluja, ikke? Den populære præst lejer et stort sted og samler frikirker fra flere byer til en fælles lejerskole. Sanne er som 13-årig en af deltagerne på turen. Alle kigger på ham og tænker, det er jo ham der. Det er ham. Stille, det er ham der. Han er meget karismatisk, og han er meget ilter og tændt, og man har lyst til at gøre, hvad han siger. Men en aften på lejerskolen oplever de unge, hvad præsten er klar til at forlange i Guds navn. Der skal være nogle konkurrencer. Og der bliver sat stole op i hele rummet, lange rækker med stole. Du er derinde. Der er nogen, der skal drikke en liter kakao og bagefter en liter cola. Og fordi det kan de ikke, så får de hver en skraldespand, så de kan stikke fingrene i halsen, når de skal drikke mere. Så de drikker og stikker fingrene i halsen og kaster op ned i skraldespanden. Så står præsten med den her spand med bræk. Og så stiller han skraldespanden på gulvet foran scenen, og så står han med de her to plastikkrus. Alle ved, hvad der skal foregå. Og så siger han, den, der først kommer op og tager en tår, får x antal kroner i slikboden. Og der er en dreng, der rimelig hurtigt melder sig og går op på scenen, stiller sig ved siden af. Og han, præsten synes, han er rigtig sej. Altså, det er godt klaret, at du kæmper for din kirke. Kom nu, vi skal bruge nogle flere frivillige. Det kan ikke være rigtigt, der ikke er en af jer, der vil melde jer. Det kan ikke passe. Kom nu. Ingen af de voksne siger noget. Ingen af børnene vil gøre noget. Der er I svage? Hvorfor vil I ikke? Kom nu, kom nu, kom nu, vi skal have en mere. Mine hænder ryster. Så er der en fra bagerste række nede i den her sal, der løber op gennem salen. Og jeg stiller mig på den anden side af ham, så vi står på hver sin side. Så får vi et krus hver. Og så fortæller han, hvad vi skal. Og han har ikke engang talt færdigt, så gør jeg det. Hånden direkte ned i skraldespanden. Op med kruset, og jeg drikker det, og folk på første række, de skriger. Og jeg smider koppen og løber. Og jeg kan sådan høre ham råbe efter mig. Mega fedt. Godt klaret. Du vinder 50 kroner, som du kan bruge over i vores slikbod. Hun drak simpelthen noget bræk. Ja. I kirken begynder præsten at vise videoer med tv-prædikanten Benny Hinn. Og da Benny Hinn holder en ceremoni i Belgien, tager frikirken fra Silkeborg afsted. Vi kører ned til Belgien i to biler. Vi sidder og snakker, og vi griner, og det er rigtig hyggeligt. Benny Hinn, det er jo ligesom, hvis en ung pige skal møde Justin Bieber, ikke? Menigheden fra Silkeborg ankommer til et kæmpe show. Og så siger han, alle dem, som er præster, må godt komme op til scenen. You pastors, get down here, quick. Så lige pludselig så siger Benny Hinn, peger han ned på præsten. Og så siger han, kom op her.
Og så står han op på den her scene. Han tager fat i hans, altså hans hoved sådan her, og beder for ham, og hiver ham op igen. Og så falder præsten igen, da han beder for ham, og op igen, og ned igen. Ceremonien gør ifølge de unge et stort indtryk på præsten. Og da de kommer hjem, begynder præstens optræden at ligne Benny Hens. Der begyndte ligesom at dukke nogle lidt mere engelsk-amerikanske ting ind, som er det, som Benny Hinn, han står for. Hans nærvær er så tungt på mig nu. Ja, han kniber sådan lidt øjnene sammen, og så kigger han på en, og så ligner han faktisk en, der snakker med Gud. Så lægger han hånden på hovedet, og så bliver du fyldt op af Helligånden mere og mere og mere. Og så til sidst, så er du egentlig så bedøvet, at du falder bagover, hvor du så står ind og griber. I det, jeg falder, der overvejer jeg lidt, om det egentlig var mig selv, der bare lod mig falde selv, eller om han rent faktisk kunne noget. Bare lukke dit øjne, for mere end du ser det der fantastiske Gud. Jeg kunne godt se, okay, altså det var ikke for sjov, at folk de bare faldt og sådan noget på den måde. Når man lukkede øjnene, kunne man godt mærke, at der var sådan en speciel atmosfære omkring en. Så på den måde kunne man godt fornemme, at der måske var et eller andet. Ja, men Guds kraft, jeg siger, jeg finder, den er så stærk. Præstens evner på scenen overbeviser menigheden om, at han har et helt specielt forhold til Gud. Far, lad han gå med dit ord, lad han gå med dit ord. Og jo mere han gør de ting, jo mere fascineret bliver jeg af ham. Så er det jo rigtigt, det vi har gang i. Så er det jo det rigtige. For mange af de unge får præsten nærmest stjernestatus. Man kan faktisk godt blive sådan lidt sådan halvforelsket i ham, når man står der og er ung. Altså sådan, at han virkede som om, at han ville gøre alt godt for en. Det, du mærker i dit hjerte, det er ægte. Den måde, du mærker Gud nær på, det er ægte. Vi skulle være hans disciple. Altså, ligesom Jesus havde disciple, skulle vi være hans disciple og hjælpe ham til at nå den mission, som Gud har givet ham. Der er noget specielt og guddommeligt over den Gud, som skabte os, som reddede os, og bagefter tog vores lidelser, og på korset sagde det fuldbragt og tog af din synd. Præsten begynder at sende tv-programmer på Østjysk Lokal-TV. Programmer, hvor han ligesom sit forbillede Benny Hinn foretager helbredelser til store ceremonier. Der bliver til Gud, at hver eneste, som er syg, han må blive helbredt i jaften. Velkommen til Hverdagens Håb. Jeg hedder og er vært her på programmet. Mandag efter mandag har vi set Gud helbrede, riben, genoprette, mirakler. Det har været skønt. Gjorde det ondt før? Det har jo ondt, virkelig ondt. Hvad, har du ondt nu? Nej. Jamen prøv lige at... prøv lige at tjekke efter. Er smerten der? Smerten er der ikke. Smerten er der. Hun kom ind i dag med smerte i hælene, og hun går herud fra med en gave fra Jesus. Det gør ikke lige så ondt, når jeg tager armen op. Det er bare meget, meget bedre. Det er blevet meget, meget bedre. Ja. Og jeg kan mærke sådan, jeg ryster fuldstændig ud med en ben nu. Altså, det er ligesom om, at der sker sådan noget med min krop. Præstens tv-show gør ham pludselig kendt, også uden for kirkelige kredse. Hver mandag aften kl. 21.30 kan man på Kanal Østjylland se programmet Hverdagens Håb med min første gæst. Han er prædikant, og for åben skærm helbreder han folk med Guds kraft, siger han.
Har du helbredt nogen med Guds kraft? Absolut. Eller jeg har ikke helbredt nogen, men Gud har selvfølgelig helbredt folk, ja. Hvem er du, der siger, at du har de kræfter? Jamen, ved du hvad? Jeg siger, at jeg er en Guds tjener. Og jeg elsker min Herre Jesus Kristus helt vildt meget. Og han elsker mig så højt. Helbredelserne på tv og de meget dedikerede unge tilhængere skaber også kritik. En sekt? Ja. Er det det? En sekt? Nej, man kan godt høre, at folk i Danmark ikke er vant til Guds kraft. Præsten finansierer kirken, blandt andet ved indsamlinger i sit tv-show. Det er jeres midler, det er jeres sms'er, det er, når I går ind på internettet og giver over dankortet en 100% eller to. Det er jeres skyld, at jeg kan blive ved med at holde events. Udover pengene fra tv-indsamlingen, så forventer præsten også, at menigheden betaler 10% af deres private indkomst til kirken. Men ifølge Christina Grarup skal der også betales for andre ting af egen lomme. Kræve ting til børnekirken eller slik til barn, 500 der og 1000 der, og så skal der lige købes materialer til at bygge en scene for, eller noget mad til en klop nøjesaften. Så skulle vi jo spise, så kunne det være, der skulle betales for 4 eller 5 personer. Og det bliver det bare ved med, og til sidst så kan vi bare se, at vi har minus på kontoen, og hver måned så stiger det her minus bare, fordi der er så mange ting. Det er altså hjælpepræsten Christina Grarup og hendes mands personlige konto, der nu viser røde tal. Vi har nok minus mellem 20.000 og 40.000, så vi vælger at klippe dankortet. Og da jeg fortæller præsten, at vi har klippet det, så flipper han fuldstændig ud. Han siger, at vi er dårlige kristne, og at vi kan bare ikke tillades at tage pengene ud af Guds hånd. Christina Grarup fortæller, at hun bliver ved med at betale penge til kirken. Hun tør ikke andet. Han siger til os, at han har Guds talerør. Og hvis vi er under ham, så er vi beskyttet under ham. Så beskytter han os mod djævlen, og han beskytter os mod dæmoner. Så hvis vi går udenom ham, er vi ikke længere beskyttet under hans paraply. De unge fortæller, at de ikke er i tvivl om, hvem der er deres leder. Så snart han træder ind i et rum, så er der ingen andre, der har en autoritet. Niels er også en af de unge, der er kommet helt tæt på præsten. Når han kom gående hen, så rejste folk sig, fordi så skulle han jo sidde. Så skulle de tilbyde deres stol til ham. Han skulle have et glas vand, jo. Så alle pigerne de løb efter et glas vand. Man har lyst til at gøre, hvad han siger. At hvis han siger noget, så passer det. Og hvis han siger noget, så er du mærkelig, hvis du ikke er enig. Præstens snak om djævle og dæmoner skræmmer flere af de unge. Jeg fik også i den tid, jeg var der mange mareridt, jo. Og så føler der at det er helt sort rundt om mig, der svæver alle mulige dæmoner rundt om mig, ja. Ja. Og jeg prøver sådan at skræmme dem væk, jo, med noget lovsang, og ja, lægger en grad af i min seng, jo. Lotte fortæller, at hun en dag får en ubehagelig besked fra præsten. Jeg har en dæmon inde i mig, altså jeg har noget ondt inde i mig. Noget ondt, som kan bede sig væk. Der var den her pige i kirken, som havde det svært. Hun boede tæt på mig, så jeg kørte hende tit hjem. Og der fik jeg at vide af præsten, at jeg måtte ikke snakke med hende. Det var næsten uanset, hvad hun gjorde. Så var det bare ikke godt nok. Så fik vi at vide, at vi skulle holde vores afstand. Der er visse venner, hun ikke må have kontakt med. Og hvis hun har kontakt med dem, så er det fordi, hun er dæmonbesat. Eller de er dæmonbesat, så hun bliver dæmonbesat, så vi kan blive dæmonbesat. Altså, han kører på hende. Hele tiden er der noget. En aften beslutter præsten sig ifølge Lotte for, at dæmonen skal uddrives. Præsten, han kommer hen og beder for mig. Altså, jeg vælter sådan hele tiden. Men de bliver ved med at samle mig op.
Og jeg vælter igen. Jeg kollapser. Og så samler de mig op igen og bliver ved med at bede for mig. Altså jeg falder sammen sådan ligesom, jeg kan ikke mere. Og han siger på engelsk, get out, you demon, get out. Jeg bare husker, at der kommer en spand hen til mig, hvor jeg simpelthen sådan kaster op, fordi jeg har simpelthen stået og grædt i så mange timer. Sent på aftenen bliver Lotte kørt hjem til sine forældre. Jeg husker, at jeg sidder på det her bagsæde på vej hjem med sådan en spand. Og det sidste, jeg gør, inden jeg går hjem, det er at tage min makeup på og lægge noget frisk makeup og noget mascara, ikke, så man ikke kan se, hvad der egentlig har været sket. Så når jeg kom op, så kunne mine forældre kigge på mig og sige, har du haft en god aften? Jamen, altså, jeg er overbevist om, at jeg har den her dæmon i mig. Det passede meget godt ind i den forestilling, jeg havde til mig selv om, at jeg var et umuligt barn, og jeg kunne aldrig gøre noget rigtigt eller sådan noget. Så selvfølgelig skulle det være mig, der havde en dæmon ind i mig. Ikke? Endnu en gang i mit liv, så følte jeg mig bare sådan malplaceret eller forkert eller udenfor, eller så jeg var helt vildt flov over det, altså. Ja. Mange af kirkens medlemmer bor stadig hjemme hos deres forældre. Men en af forældrene fortæller, at de har svært ved at finde ud af, hvad der foregår. Før Natasha blev en del af kirken, har hende og jeg altid haft et meget tæt forhold. Alt, hvad der foregik i hendes liv, det vidste jeg. Som 14-årig møder Natasha præsten for første gang. Da hun så begyndte at komme i kirken, der lukkede hun gradvist mere og mere af over for mig. Hvor det før startede med at være en, måske to aftener om ugen, så blev det 6 aftener om ugen. Og inden for et halvt år, så var al hendes tid derinde. En af de andre piger derindefra skaffer Natasha et arbejde, hvor hun skal aflevere en hel del af sine penge til præsten, altså direkte til ham. Og derudover så skal hun lægge penge i en kurv, der bliver sendt rundt ved de forskellige gudstjenester. Og derudover betaler hun så også penge fra hendes bankkonto og så direkte. Natasha fjerner sig mere og mere fra sine forældre. Natasha kommer og siger, at det her det er et usundt miljø, hun bor i. At vi er ikke gode forældre. At vi prøver at trække hende den forkerte vej. Flere af kirkens andre unge har allerede taget afstand fra deres forældre. De unge mennesker bor sammen i lejligheder, som er dikteret af præsten. Fordi de skal holde sig uden for det normale samfund. At de skal være i deres eget samfund. Fordi ellers så kan de blive påvirket af onde ting udefra. Man må jo ikke snakke med folk udefra. Kun hvis man skulle have dem med ind i kirken. Man må jo ikke have så meget kontakt med sin familie. Man skulle gøre, hvad der blev sagt. Det er helt specielt, hvilken magt Gud har. Og han er i gang med at vise Danmark, at han elsker os, og han ønsker at genoprette os. Jeg havde lyst til at tilpasse mig præsten, ikke? Altså, det var bare det rigtige, det han gjorde. Så derfor så det, mine forældre sagde, jeg gjorde, fungerede ikke for mig. Gud, han ønsker at hjælpe dig og gribe ind i dit liv, gør det til bedre. Og han ønsker at besøge dig. Han ønsker at komme tæt på dig. Ifølge Bente forbereder præsten de unge på, at deres forældre vil stille spørgsmålstegn ved kirken. Og da Bente prøver at snakke med sin 15-årige datter, siger hun derfor. Det vidste han godt, du ville sige, eller det vidste han godt, du ville gøre. Og det var det, han gjorde dem klart hele tiden. Det var lige meget, hvad vi sagde, så var det løgn. En aften bliver det for meget for Natashas mor. Vi har en aftale med min datter, om hun skal komme hjem kl. 11. Og kl. 11 kan vi stadigvæk ikke få kontakt med hende, og jeg prøver at sms rigtig mange gange til hende. Og der kan gå så 2,5 time, inden hun så svarer. Og så skriver hun, ikke nu, vi beder. Vi har bønnenat. Og så flyner jeg fuldstændig ud, fordi mit barn skal ikke rende der inden kl. 2 om natten. Jeg vækker min mand, og vi kører ind og henter hende. På parkeringspladsen, der står de forsamlet ude, da vi ankommer. Ligesom om, at de forsøger at beskytte hende imod os, at vi er det onde i den her sag. Men jeg gav mig ikke, for mit barn skulle med hjem. Og så står de andre jo og hyler, og Natasha kom tilbage, og sådan nogle ting, og det er jo forfærdeligt at se på. Og det gør jo så også, at vi bliver endnu mere fjenden for hende og for dem.
Og der laver jeg måske en fejltagelse ved at sige til hende, at jeg simpelthen ikke glad, hun kommer der mere. Det får jeg så klart besked om, det skal jeg overhovedet ikke blande mig i. Og hvis ikke at jeg vil indordne mig, så flytter hun bare. Fordi at præsten har sagt, at han skal nok finde sted til hende at bo. Fordi hun vil være i sikkerhed der. Og det er nemlig ordet, jeg kan huske. Sikkerhed. Hun skal i sikkerhed for sin egen familie. Det var noget af det, der ramte hårdt. Flere unge fra kirken fortæller, at præsten tit sætter dem i gang med såkaldte lege. Han sagde, vi skal lige lege en lille leg. Vi har en gruppe, der står i rundkreds, hvor en pige og en anden, en lille dreng, der er på min alder dengang. Drengen, han skal tage sin sko af og godt lodne sokker og svedige sokker. Han har gået i militærstøvler det meste af dagen. Hun blev ved at så bedt om, at han skulle sutte af hans tær. Det havde hun ikke rigtig lyst til. Der er en, der går ind i køkkenet og henter noget tændvæske. Præsten, han går rundt med tændvæsken. Går rundt sådan her. Hælder rundt på tøj og skulder og sådan noget der. Og jeg blev bedt om at tage tændstikkerne frem for at gøre klar. Så siger præsten, hvis du ikke gør det, så er konsekvensen ved, at vi tænder ild til dig. Jeg bliver sådan skubbet hen til, og jeg skulle holde tændstikken i hånden. Hun tøver meget med at få sundhedsstab. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Til sidst, så får hun det gjort. Og mere kan jeg ikke huske. Andre unge fortæller, at præsten truer med at sætte ild til dem, hvis de ikke spytter hinanden i munden eller slikker hinandens tær og armhuler. Flere unge oplever, at legene udvikler sig til at være grænseoverskridende. Første gang Sanne oplever det, er til en fest, da hun er 13 år. Vi møder op en del unge og møder op i kirken, og de her ude i forhallen sætter sådan en stor badebassin op. Vi tager alle sammen badetøj på, og så på et tidspunkt begynder vi, alle vi unge, sådan at lege sådan noget træk ned i vandet leg. Vi er alle sammen sådan en flok 13 år. Mange af os går i klasse sammen, så vi kender hinanden ret godt. Så vi river hinanden ned i vandet, og så ham præsten, så vil han også være med. Og han begynder så også at rykke rundt i mig og tage fat i mine arme og tage fat i mine overarme. Og til sidst så står han bag ved mig med en arm, sådan hænderne ind over mit bryst og tager fat. Og får også så godt fast, at han trækker min overdel til side. Og tager på mig. Altså, han tager mig på brystet. Jeg kunne godt mærke, da det skete, at det her, det er ikke noget, som voksne mennesker skal gøre ved unge piger. Altså, det er ikke noget, min far nogensinde heller ville drømme om at gøre. Og da der så ikke var nogen, der gjorde noget ved det, så tænkte jeg, nå, okay, men så er det nok bare, det er nok bare sådan, det er. En række af de unge bliver udvalgt til at feste med præsten. Og der får legene ifølge Niels en helt anden karakter. En aften skal de unge mødes. Vi skulle spille poker og blackjack og sådan roulette. Hvor man så havde købt sæsoner, og så skulle man sidde og spille sammen. Det udviklede sig så til, at man så også skulle drikke alkohol. Så når vi mødte op, så var der jo købt alkohol, som stod på bordene.
Og så begynder vi jo nok bare med at sidde og spille, jo. På et tidspunkt, så snakker han jo om, at pigerne skal begynde på at tage noget tøj af. Ifølge Niels opfinder præsten en leg, der handler om, hvor meget tøj pigerne skal tage af. Så skal de gå ind på et værelse og smide bokserne. Og så komme tilbage igen, og så skulle jeg så være dommer på det at sige, hvem der var den pæneste. Og de så skulle stå og hvad det hedder, danse foran os alle sammen. Andre fra menigheden fortæller, at der ofte bliver holdt drukfester, hvor de unge fra kirken skal være helt nøgne. Og en dag får hjælpepræsten Christina Grarup et varsel om, at noget kan være helt galt. Der er den her unge teenager på en 14 år, tror jeg, som sidder og græder under et bønnemøde. Og jeg går hen til ham, og jeg spørger ham så, hvad der er galt, og vi snakker sammen og beder sammen. Og han fortæller mig, at der er noget med sex at gøre. Og jeg troede på det tidspunkt, at der er noget med porno. Så jeg går hen til præsten i kirken og fortæller min oplevelse med denne her. Og han bliver sur og sådan, hvad sagde han? Og hvad mener du med det? Og hvis der er mere, så bliver du nødt til at komme til mig, og du skulle ikke have taget den her samtale. Christina Grarup bliver urolig for flere af de unge drenge efter samtalen. Det lykkedes os at komme i kontakt med en af dem. Vi kalder ham her Mathias. Han har igennem mange år fortrængt, hvad der skete, men har sagt ja til at mødes på en bænk. Her er hans ord, da han for første gang åbent fortæller sin version af, hvad der egentlig skete mellem ham, præsten og tre andre drenge fra kirken. Du er hjemme i hans egen lejlighed. Der sker det, at han beder os om at lave sådan en eller anden leg. Hvor han beder os alle sammen om at drikke en masse vin. Jeg tror måske, vi drikker det at svare til en halvanden flaske vin, to flasker vin hver. Og så beder han os om at onanere på den person, der sidder ved siden af os. Jeg kan ikke huske alle reglerne, vel, men det kunne være, hvis du slår en sekser med terning, så skal du røre ved hans tissemand. Det er jo første gang, hvor jeg tænkte, det her det er pænt fucked up, men vi gør det, fordi at vi skal vise, at vi elsker Gud. De tre drenge i Mathias' historie har ikke ville tale med os. Men andre unge, vi har talt med, fortæller også om seksuelle krænkelser. Så var det en eller anden leg, jeg kan ikke huske, hvad den hele gik ud på, men så sagde han så, at den, der tabte, skulle så vise en tidsmand frem og trække huden tilbage. Og det var meget mærkeligt. Og se, at ham, der gjorde det, han synes ikke, det var særlig sjovt at skulle gøre det. Så der var en ting, hvor jeg synes, at det var meget, meget, meget ubehageligt. Mere ubehageligt end alle de andre. Det var på kontoret over i kirken, hvor han havde indrettet sit eget kontor. Hvor der var fuld gang i kirken inde ved siden af, hvor han trak mig ind til siden. Ind på hans kontor, rullede gardinerne for. Og så sagde han, at jeg skulle onanere foran ham og give ham moral sex. Det var vanvittigt grænseoverskridende, fordi jeg kunne høre alle de andre, de var omme bagved. Og der var et eller andet psykisk ved at vide, at de andre, de er lige ude ved siden af. Og herinde, der gennemgår man selv helvede, og lige med det skal man ud og bare smile og lade som ingenting. Mathias fortæller om, hvordan han bliver misbrugt gentagne gange af præsten. Både alene, men også sammen med de tre venner fra kirken, der ligesom ham selv var under 18 år. Jeg tror, det mest krænkende, han nogensinde har gjort med mig, det var, at han fik mig til at æde mit eget sæd. Præsten har,
ifølge Mathias en helt speciel måde at overtale de unge på. Han kan for eksempel finde på at spørge. Hvis du skal bevise over for Gud, at du elsker ham, hvad vil det så være? Jamen, jeg kunne bede mere, jeg kunne være mere aktiv i kirken, jeg kunne give flere penge. Og så kunne han sige, hvad kan du gøre nu? Hvad kunne du gøre med din krop? Du tager din bukser, vil du selvfølgelig, det var krænkende at gøre. Så ja, det synes jeg var krænkende at gøre det, selvfølgelig. Jamen, så skal du gøre det, fordi at kun det ypperste, det er acceptabelt for Gud. Så du skal bevise Gud din kærlighed ved at gøre det, du hader allermest. Patrick kommer også fast i kirken. Han fortæller, hvordan han som 14-årig bliver kaldt ind på præstens kontor. Jamen, det starter med, at præsten gerne vil have en mandesnak med mig, kalder han det. Altså, han starter jo egentlig bare med, hvordan har du det, og går det godt i skolen, og har du haft en mandesnak med nogle andre før, og han spørger lidt ind til med onani og pornografi. Og så spørger han ind til, hvordan opdagede jeg det her med at onanere, og hvordan gjorde jeg? Og så sagde han, at han havde erfaringer med andre drenge, hvor det var, at han havde mandesnak med. Hvor det var, at han havde set deres tisse, eller ja, pik, og ligesom havde set, at de var ikke sunde. Og det var så egentlig begrundelsen til, at han godt ville have mig til ligesom at vise den. Og jeg sagde nej til at starte med, og så kørte den på, at han havde været igennem mange mandesnakke. Og det var normalt, at en præst gjorde sådan for drenge. Så giver jeg en af med at give ind til det, tager af og nanere, og så når den er stor, så kommer han hen og kigger på den og rører ved den. Han siger, at den bliver mellem mig og ham, og det behøves mor ikke vide. Og forklarer det med, at han er en gudsmand, og en gudsmand adlyder man. Gør man ikke det, så er det synd. Og at jeg vil være på vej til det fortabte, altså helvede. Patrick mener selv, han i dag er kommet videre oven på sin oplevelse med præsten. Vi spørger ham, hvorfor man overhovedet skal tro på hans historie. I kan tage mit ord for det som et vidne, og så sige, at der er en hel masse andre vidner, som siger det samme. Så enten så er det os alle sammen, som lyver, og han er uskyldig, eller så er der noget pillerødende i ham. Udover de historier, vi har hørt her, så har vi været i kontakt med to forældre, der begge fortæller, at deres børn blev seksuelt krænket af præsten, da de var under 18 år. Bente Kærskov frygter, at hun har mistet sin datter til kirken. Det er jo hårdt som mor at se, at ens datter bliver fanget i kløerne på sådan en sekt. Men en dag ændres hendes liv. Hun kommer så hjem, og så sætter hun sig ved mit køkkenbord, og så siger hun, mor, jeg tror, jeg er medlem af en sekt. Det er jo nok en af de bedste dage i mit liv, for det var den dag, vi fik hende tilbage. Det er ikke kun Natasha, der forlader kirken. Efter 3 år får hjælpepræsten Christina Grarup også nok. Hvis der sidder nogle teenager derude i dag og bebrejder dig, at du som den ældre ikke reagerer, hvad tænker du så?
Det kan jeg godt forstå. Og det er jeg virkelig ked af. Og jeg ville ønske, jeg havde set det. Jeg ville ønske, jeg havde... Jeg ville ønske, jeg havde gjort noget. Og at jeg håber, at... Jeg håber, at de alligevel kan få et ordentligt liv. Ifølge Christina Grarup går det først op for hende, hvor alvorligt det har været, efter hun har forladt kirken. Men så gør hun også noget ved det. Og der vælger jeg at gå til politiet og ringe til kommunen. Og anmelder de episoder, som jeg kan huske, hvor jeg kan se, at der er noget, der er helt galt. Et andet tidligere medlem anmelder også præsten. Og samtidig ekskluderes han af pinsebevægelsens ledernetværk. Jorden begynder tilsyneladende at brænde under præsten. Og året efter rejser han til USA og starter en ny kirke. I en reklamevideo, han selv står bag, beskriver præsten det sådan her. In 2011, God relocated Pastor to Orlando, Florida. Hvis han nogensinde kommer til et sted, hvor han kan gøre det samme igen med andre børn, det skal han ikke have lov til at gøre med andre. Uanset hvor han er henne resten af sit liv, så skal folk vide, hvad for et menneske han er og hvad han har gjort. Og de folk de skal vide, at de ikke kan lade hans børn, hvad han er med ham. I næste program afdækker vi, hvordan flere medlemmer af kirken prøvede at advare både kommuner og politi allerede for flere år siden. Det giver ham detaljer, alt fra hvordan hans penis ser ud til alt, hvad han har gjort til tidspunkt, han har gjort. Det er jo et offentligt omsorgssvigt af nogle børn, som ingen har taget sig af. Vi tager til USA og undersøger præstens handlinger der. I've never heard of such vile behavior among anyone, much less coming from a church leader. If you don't understand God's love, you will end off in carnality. He fooled everybody. He fooled us real good. Og vi opsøger præsten i Guds eget land. And that's his car right there. Because he'll be after your children. Never. He was molesting young boys.